Hvad synes du er godt ved den nye skolereform, som vi ikke havde i den tidligere skolereform? Oha. Jeg tænker, at når det begynder at blive brugt rigtigt, og vi får helt hånd om det, så det her med læringsmål, at vi får snakket om, hvad er egentlig målet med den her team. Og det næste, det er jo også, at man kan også begynde at få en snak med elever om, jamen, hvad skal man så gøre for at nå det her mål? Altså, er det nok bare at læse teksten, eller løse opgaven, eller er der noget andet, vi også skal lave? Altså, sådan at man også er klar over, at hvordan man sådan også lærer at komme i gang med det her, for at nå det, man skal nå. Fordi som sådan ikke fået så mange flere danstimer. Måske er det også en god idé, at man har mulighed for at lave lektierne heromme på skolen, så man har en lærer at spørge. Ja. Synes du så, at lærerne de burde have mere eller mindre forberedelsestid, end efter hvad de har fået i den nye skolereform? Altså her, det kan kun sådan ud fra, hvad vi har forsøgt at gøre her. Vi har forsøgt, at for eksempel hvis man har historie i den ene klasse, så har man også historie i den anden klasse på samme årgang, sådan at man kan have den samme forberedelse. Altså forberede sig én gang, men køre af på 2 hold. Så det vil sige, at forsøge at lave timerne sådan, at der er smart forberedelse. Og nogle gange så er der flere lærere om et fag, så det kunne være, at der er en fælles forberedelse der også kunne lette noget. Synes du så, at kvaliteten af undervisningen er blevet bedre, efter det er blevet forhøjet minimumstimetal i folkeskolen? Om det er blevet bedre? Altså, hvis man skal kigge rent tal, så kan jeg se, at vores prøvekarakter for endt 9. klasse, hvis man skal måle det, den er blevet bedre. Så sådan kan man sige, at hvis det er tal, man måler ud fra, så bliver det bedre. Man kan også måle ud fra, om ikke så lang tid, der er der trivselsundersøgelse for eleverne. Så kunne det være interessant at se, trives eleverne også i skolen. Det er jo der nogle andre tal at bruge i forhold til de her ting. Og jeg synes også, at når jeg har set nationale test, at det sådan egentlig går ganske udmærket. Men jeg ved ikke, om det er skolereformens skyld, at man skal være her mere, eller om det er fordi, man arbejder med læringsmål, eller om det er fordi, at min uddannelse er kommet med ind i. Det er svært at svare på, når der kommer rigtig mange nye faktorer ind. Hvad er det lige specifikt for en faktor, der gør, at det lige bliver bedre? Kan du så mærke forskel på, om dine kolleger de trives bedre nu, eller før den nye reform? Der er selvfølgelig nogle gange givet udtryk for, at det er svært at nå alle tingene. Men der er til gengæld også mange, der er rigtig glade for, at når de så tager fra arbejdet og så hjem, så er der ikke en stil, der skal rettes, eller en bog, der skal læses, eller en time, der skal forberedes til. Altså det er noget, der foregår her. Og i og med, at alle kollegaerne er her, alle sammen på samme tid, så er min fornemmelse af, at jeg måske egentlig også, at det rent kollegiale også med, hvordan man hygger sig sammen egentlig, og hvordan man er kollegaer, at det måske egentlig også, det fornemmer jeg egentlig også er godt. Så på den måde trives de godt nok, er der stadigvæk frustration over, at man kan nå det hele, og hvornår skal jeg nu læse den her roman, eller ret 25 stile. Synes du så, at den nye skolereform virker efter dens hensigt, eller har den levet op til de forventninger, folk har haft til den? Altså, det er jo altid en udfordring at sætte noget i gang, når det er nogen allerøverst, der har bestemt, at det er noget, der skal være. Oftest der virker det bedst, når det kommer nedefra. Det er sådan med mine overordnede ting set på det. Jeg tror, der er nogle ting, der er gode, og der er nogle ting, der er knap så gode. Og heldigvis så ser det ud som om, at skolerne får større frihed til at rette lidt i de ting, som er knap så godt. For eksempel nu er man jo gået hen til, at man kan få lov til at lave understøttende undervisning om, og så skære dem væk, hvis det er, at man så sætter 2 lærere på i nogle flere timer ind i skemaet. Så hvis nu der er en skole, der for eksempel fjerner en understøttende undervisning i 3. klasse,
så kan det være, at man så i dansk vælger at sætte en ekstra lærer på, i stedet for at man kun var én. Så der er nogle muligheder der, som skolerne kan få, hvis kommunerne synes, det er okay. Det var det. Hvad mener du om, at forberedelsestiden er blevet mindre? Det er selvfølgelig ikke godt. Det er aldrig godt for noget, hvis forberedelsen er mindre. Men nogle gange så falder forberedelsen sådan nogle i klumper. Og det er ikke altid, man kan forudse, hvordan man skal sådan forberede sig. Nogle gange så mangler man måske sidst på ugen, der lige så mangler man lige noget forberedelse, og så har man ikke tid til det. For der har man fyldt besat med timer. Og så bliver det efter. Det er sådan lidt. Hvad synes du om arbejdsforholdene efter den nye reform? Jamen altså, jeg har det godt nok. Jeg synes bare, det er synd for eleverne. Jeg synes, de virker ugidelige der efter kl. 2, så er der ikke meget liv i dem. Det synes jeg er lidt træls. De der... jamen, der er også noget med, at I skal have motion en gang, men jeg tror ikke, der er ret mange skolelærer, det bliver praktiseret på. Jeg ved det ikke. Altså, jeg bruger det ikke selv, fordi... når I skal, nogle gange så vil vi have motion lige 5 minutter efter I er kommet ind. Det giver ikke mening. Det skal være efter man har haft en time, så synes jeg, som minimum. Har du nogensinde mødt uforberedt til en undervisningstime? Ja, det er det, men det er ikke det, jeg gør mest i. Som regel så er jeg velforberedt, synes jeg. Hvad gør du for at få indblandet bevægelse i timerne? Får du overhovedet det? Nej, det gør jeg ikke. Fordi jeg synes, den tid, jeg skal bruge på at få jer i gang med noget, jamen jeg skal bruge endnu mere tid på at få tilbage på sporet igen, så jeg synes, det er lidt spildtid. Og som jeg ser det, så har jeg aldrig mere end stort set 1,5 times intervaller, før I får lov til at igen gå ud eller noget andet. Så jeg synes ikke, I har så meget sammenhæng i tid. I burde nok kunne finde ud af at røre jer selv, hvis det endelig er, synes jeg. Synes du, den nye folkeskolereform virker efter dens hensigt? Har den levet op til forventningerne? Det går an på, hvilken nej, det synes jeg ikke, den har. Jeg synes jo ikke, hvis man skal højne niveauet i skolen, så jeg forstår ikke, hvorfor at vi skal have flere timer. Det forstår jeg faktisk ikke, fordi vi vil så gerne ligne den finske model, men de har kun 2/3 af de timer, som vi har på den finske skole. Jeg kan ikke forstå, hvad argumentet er for, at I skal have flere timer og være endnu mere sådan uoplagte. Det forstår jeg ikke. Det kan jeg ikke lige følge. Det forstår jeg ikke, hvorfor. Okay. Det var